Whenever you're ready. That's what we need. De så har et eller andet, som sidder på den anden side, kan jeg. De kan nok lære jer en masse omkring erfaring og så videre. Det kan man godt både i Rosa. Det er sådan kort, det vi laver, så har vi et, hvis man har en idé. Det er sådan en kant mod det. Det er sådan en... Den make is possible. Det er bare bamser. Det er bare en lille bamser. Den er god.